sådan noget der. Der er sikkert et helvede til. Det er fuldstændig tvivligt. Den her er fuld af bare. Hvor er det godt. Gamle larver. Ja, det kommer til det Olsen. Ja. Kommer det ikke op? Ja, jo. Først en masse porter. Hvad så har du noget porter og ølbom? Fy for satan. For helvede, hvad er med at få bolden til at løbe ud? Det kan vel for helvede ikke være så svært.